separate spor. Det er ligesom et stort laboratorium. Du først. Bare vildt mange spor, Scooby. Ja. Et køleskab. Saftevand. Tjek. Der må være et eller andet bag ved den. Prøv at se de mærkelige bogstaver, Scooby. Stube. Scooby-Doo. Du er jo blevet til et monster. Du skal ikke drikke ting, der lyser. Der må være en modgift herinde et sted. Her. Prøv det her, Scooby. Det ligner medicin. Det smager ikke. Jordbær. Ja, okay, Scooby. Jeg har fået en damekrop. Ja, den tasmanske djævel. Jeg er bøffer! Du, godeste. Det føles som om, jeg er blevet vanvittigt intelligent. Det er frygteligt. Og jeg længes efter mit gamle jegs uansvarlige dumhed, jeg ikke. Slikke mig i rummet. Snuse til ekskrementer. Det var en vidunderlig tid. Tjek lige mine muller, lille fyr. Tid dog stille, Tåb. Det er en temmelig eksplosiv blanding. Hvad? Jeg prøver nu at finde en kur. Jeg vil gerne se sådan ud for evigt! Kom så! Forsigtigt, venner. Denne schwarzeneggianske stud var lige ved at slå os ihjel. Sig bum. Du er en skænse. Det var fuldstændig ligesom mit første år på efterskolen. Hvad laver I egentlig her? Jeg troede, du var syg, Scooby. Jamen, jeg opfandt en modgift.